Jeg hedder Gabriella, og jeg går her på Egedal Musik- og Kulturskole, og jeg spiller violin, og så synger jeg. Den 1. januar 2021, der fik vi et nyt navn. Vi har jo længe været en musik- og kulturskole, vi har bare ikke heddet det. Og nu når vi har ændret navn til Egedal Musik- og Kulturskole, skulle vi også have et nyt logo. Så i januar, der gjorde vi altså det, at vi inviterede alle elever til at komme med bud på, hvordan vores nye musik- og kulturskole logo skulle se ud. Vi valgte to, som vi godt kunne tænke os at kigge endnu længere ind i. Mit navn er Frederik, og jeg går på Egedal Musik- og Kulturskole. Jeg går til klaver en gang om ugen, og det er jeg rigtig glad for. Inspirationen, eller hvad man skal sige, til selve logoet, det var at kombinere min klaverundervisning, som jeg forbinder med selve Musik- og Kulturskolen, med det geografiske område. Og måden man så kan se det, det er, at der det er kombineret med en G-nøgle og et E-blad, men så samtidig også få lidt mere forbundethed ind i logoet. Det er det, jeg forbinder, når jeg tænker på Musik- og Kulturskolen, fordi at alle er velkommen her. Når jeg går til kor eller orkester, så kan jeg godt lide det der samvær, der er, når vi sådan er sammen og spiller eller synger sammen. Og det er meget hyggeligt. Ja, jeg har lavet det her logo-forslag. Der er en pensel på for sådan kreativitet og kunst. Så er der en teatermaske for sådan kropslig udfoldning og samvær. Og så er der en node, som symboliserer musikken. Næsten alle havde tegnet nogle glade mennesker i forbindelse med logoet. Så fællesskabet og det menneskelige og alle de her ting, så er jo også en vigtig del af det. Og det var også en af de ting, jeg ligesom har forsøgt at få med. Så det her med ligesom at få kogt det ind til essensen af et logo, der er brugbart. Det skal jo også kunne fungere. Det skal kunne blæses op på en husvæg i 12 etagers højde, og det skal samtidig kunne sættes på et frimærke, og så skal det alligevel kunne ses af alle og forstås af alle. Når jeg ser på vores nye flotte logo, så ser jeg ret mange forskellige ting. En mand, en kvinde eller nogle børn, en eller anden person her, og en palet med noget billedkunst, med noget håndværk, noget design, et eller andet ind i det. Noget filmisk måske. Og så den her G-nøgle, det er jo helt klart noget musik, men det kunne også egentlig ligne et sæt hovedtelefoner. Det illustrerer rigtig godt, hvad det er, man bliver en del af, når man er en del af EDA Musik- og Kulturskole. Alle de her forskellige ting, som man kan undersøge, der er også plads til dig.